Ja. Når du står derinde. Det er der, skal jeg bare tage et billede. Ja, så prøv at tage det. Det blev godt. Det var fint. Så kan du rigtig se, det er en stor øjne. Det står der bare stadigvæk som om, at den er sådan... Prøv lige at se. Jeg tog billedet sådan der, og sådan er det også nu. Nej, ikke mere. Du drukker på muligheden. Ja, det er fandme. Jeg vil lige være slet. Det er fordi, at hun kører rundt med den der kar, og det ved vi godt, hvad det betyder. Wow! God! Shit, det skal jeg bare tage et zoom-in billede på. Wow! Nej, hvor er jeg simpelthen på der. Jeg læste den, som om jeg ikke sådan rigtig har løbe. Grene hænger i vejen. Hey, skynd dig! Ej, nu hopper den ned.